Afspil dansk cancer. Baby, jeg ved godt, du er ensom. Ensom, jeg godt kan lide. Og drengene vender sig helt om. Hver gang de ser, du går forbi. Afspil dansk julekancer. Ja, nu er det jul igen. På dagens her. Vi holder julefest og spiser flæskøsser. Nu er det jul igen. Nu er det officielt jul.